Det er et billede af min kæreste, der sidder i forsolen. Du kan ikke kaste på mig, vel? Nej, det er det, vi skal. Nå. Filmer du? Ja. Du skal ikke filme. En bil, ikke? Jo. Ja, nu kan man bide af mine ben, ikke også? Også på tæerne. Ja, det er dejligt. Wow. Det er jo rigtig blankt. Har du gjort det på de afhængte op i den her? Jeg kan godt prøve i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor meget der kommer frem. Ser på lige dig.